Goddag igen, og rigtig hjertelig velkommen til Handicap og Ældremagasinet. Der er jo mange, ligesom mig, der har fået svært med at læse de små bogstaver. Jeg kan næsten ikke se det. Men jeg ved, der er nogen, der kan hjælpe os med det. Og dem vil vi gå ind og hilse på. Undskyld, jeg sådan trænger mig på, Martin. Men jeg ved, du kan hjælpe mig. Jeg kan ikke læse det der, Stas. Har du nogle gode fordele, eller nogle gode forslag til, hvad stiller man op? Ja, hvad stiller man op, Erik? Vi har i hvert fald masser af gode forslag. Ja. Vi har fået vores helt nye lokaler. Vi er flyttet til Rødovre. Vi har fået et stort showroom. Og vi har fået et rigtig godt synsprøverum. Ja. Derinde kan man få nogle nye gode briller, hvis det er nok. Og ellers, hvis briller ikke er nok længere, så har vi masser af andre løsninger, som vi også vil komme ind på senere. Men jeg synes, vi skal starte og tage bogen med ind til vores dygtige optikere og se, hvad de kan lave af løsninger. Så kom du bare tryk med jer. Ja, det lyder for jættene. Nå, for søren. Goddag, goddag. Vi er jo blevet anbefalet at starte med briller, hvis det begynder at knive lidt. Ja, det er rigtigt, og det er altid en god idé. Ja. At man ligesom får afdækket, om det er briller, der kan gøre det. Ja. Ja. Nu er du kommet herind til os, og det er jo lidt usædvanligt, at folk kommer herind, når de bare trænger til briller. Ja. Men de er selvfølgelig velkomne til det. Vores primære opgave, det er at køre hjem til mennesker, som ikke selv kan komme ud. Jo. Og det er en fordel. Ja, du kan jo løbe og spæne, som jeg ved. Ja, det skal jeg love for. Ja. Så folk, der kommer her, det er som regel folk, som er svagsynede. Ja. Og dem har vi jo så masser af forskellige løsninger til. Lupper og alting. Filterglas har vi. Mange, mange ting, vi kan prøve. Men som du sagde, det er altid god skik at starte med brillerne. Det kunne være, det var nok. Yep. Det er rigtigt. Ja. Fordi er det nok, så er det jo afgjort det nemmeste. Og så skal man selvfølgelig skal man altid have et par briller, der passer ordentligt. Ja. Hvis de ikke gør det, så kan det ud, ikke? Det må de godt. Altså, det kan være en fordel. Ja, det må Så ja, det gør man jo altid først. Men det foregår her. Det foregår her, og der kommer hovedpersonen til at sidde der, og så må du gerne tage plads, hvis du vil. Ja. Det vil jeg da gerne. Ja. Hvad sker der så? Jamen, så gør det ondt? Overhovedet ikke. Nå, det gør det ikke. Og ingen har på penge på. Nå? Nej. Man prøver, eller spørger selvfølgelig først dig, hvad er det? Er det de små bogstaver, du ikke kan læse? Ja. Jeg sagde til dig, det bliver den her bog her. Er det den bog, du ikke kan læse? Ja, det kan du nok se. Det er jo ikke for voksne mennesker. Det er ikke noget at byde folk. Men nu skal du se, hvis nu man starter med... Det her giver dig for Ja, det er jo pæne. Men det er måske lidt store, men... Nej, de kan rettes ind. Sådan. Og så skal jeg prøve at vise dig. Nu er det jo selvfølgelig, når jeg ikke har prøvet det rigtigt efter, så er det jo skud i tågen, det her. Men vi prøver at sætte et par glas foran, og så siger du jo sikkert, nu kan jeg se igen. Ja. Ja, det er simpelthen gøre den lidt herude der, og så kan jeg godt se det. Men det gør man selvfølgelig et større nummer ud af, at finde nogen, der passer præcist. Ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Er det så andre ting, vi skal se, hvis vi overhovedet ikke kan få dig til at læse små bogstaver, jamen så må vi jo til at gå i gang med andre ting. Så kommer der lupper og forskellige ting. Ja, ja. Men der findes jo også briller, der er specielle, ikke? Sådan særlig stærke. Og... Ja, men det har du helt ret i. Og dem, ja, skal jeg tage dem der? Ja. Når man er ude i sådan noget, så kalder man det jo faktisk for svagsynsoptik. Ja. Så er det lupper, man ofte er ude i. Og det vil sige, at man ser en lup foran på måske på begge øjne, men det er nu meget sjældent. Og så, det ligner sådan noget. Men hvor man så ofte kan komme til at se de små bogstaver. Og mere besværligt selvfølgelig, end hvis man bare kan nøjes med et par almindelige briller. Ikke? Men dem kan man jo tage, hver gang man er færdig. Det er man nødt til, ja. Man kan ikke ikke gå med dem. Nej, det kan man ikke. Så det er, som det er. Ja. Der er nogle mennesker, der klager over, at de ikke kan se fjernsynet, specielt teksten på fjernsynet. Dem har man jo så også noget hjælp til, selvfølgelig. Og der er ofte... Eller en, der er meget brugt i hvert fald, det er sådan en grimmerjan som denne her. Fjernsynsbriller. Ja, det er så. Og hvor du kan prøve at se, hvis du kigger langt væk der,
Der står nogle bogstaver derhenne, og når du får dem der på, se, så bliver det jo så stort, så stort. Det kan man tage med i teateret, hva'? Ja, det kan man faktisk, ja. Så teateret kigger den der, ja. Hvor man skal sidde og holde på dem. Her sidder de med sig her selv. Her sidder de helt af sig selv, ja. Jamen, det må man jo tilstå. Det er meget praktisk, kan jeg jamen, sige dig. Jamen, nu har vi jo allerede. Nu har vi allerede fået ud af en hel bog, og fået dig til at se. Ja, ja. Se, nu har du ikke nævnt noget om det, men nej. Nogle mennesker kommer jo ind og fortæller, at de er generet af skarpt lys. Ja. Og så må man prøve sig frem med forskellige filterfarver, såkaldte. Og det er glas i forskellige farver, som udelukker forskellige farver af det almindelige naturlige lys. De filtrerer det fra. Ja, det gør det nemlig. Og der kan du også prøve at kigge på tavlen, vi kiggede på før, og se, når du får disse her på, og sidder med dem et øjeblik, så kan du muligvis se, at kontraster bliver trukket en lille smule mere klart op. Ja. Man prøver sig frem med dem, og i mange tilfælde, der låner man så kunderne et par briller med hjem, så man kan prøve dem under forskellige lysforhold. Ja. Fordi det er jo ikke helt givet, at de har samme lys derhjemme. Og det kan godt være, at solen skinner i morgen, og det gør den ikke i dag. I den stil. Så skal man have et andet par. Prøver man, ja, måske, eller... Ja, altså nu bliver det solskin. Ja, nu bliver det jo glæde. Se sådan ud, ikke? Ja, sol over land. Ja. Man prøver sig frem og ser, hvad kunderne siger, om de synes, ej, det her, det giver noget, jeg kommer til at se lidt tydeligere. Ja. Ikke? Se, det hjalp jo det der med det farvede glas. Ja. Det sådan, men der er jo ingen styrke i de briller. Nej, det er ikke. Hvad gør man så? Der gør man det, at man tager faktisk sine egne briller på, ja. Og de her stel, de er så store, så de kan komme ud over dine egne briller. Der er ikke nogen, der er ingen styrke i her. Kan du tage dem om på dine? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Ja, det kan jeg godt. Genialt. Det er så nærliggende, som man tror, det er. Ja, det er det så. Man tror, det er liv. Ja, ja meget praktisk. Ja. Og man behøver ikke at skifte de her, fordi man skifter briller. Nej. Det kan jeg se. Det skal man jo have lidt at vide om, når man kommer hen. Man kan jo ikke bare snuppe. De ser pæne ud. Dem snupper jeg. Nej. Der er man et eller andet. Man køber dem ikke for, at de ser pæne ud. Nej. Man køber dem for, at de virker. Ja. Men netop også det, hvad der virker, det finder man ud af, når man har prøvet dem nogle dage derhjemme. Ja. Og så kommer man tilbage med dem, man ikke vil have. Ja. Sådan gør man. Men ellers skal man over i det grove artilleri, hvis det er. Ja, og så er det jo så noget med lupbriller og kikkertbriller osv., som også bruges en del. Og det er aldrig noget, der ser særlig kønt ud, kan vi roligt sige. Nej, men det virker. Det skal vel heller ikke blive det der. Jo, nå, det må det godt. Blive. Ja. Hvor man sætter sådan en lille kikkert for det ene øje. Og så nukker man det andet. Ja. Og se, der kan man så også kigge ud i luften. Ja, det kan man. Ja, så kommer det jo noget tættere på. Det bliver noget tættere på. Ja, det skal jeg love for. Det er jo en kikkert, der typisk bliver lavet til folk, som I har svært ved at se teksten på fjernsynet. Ja, det kan jo nogle gange godt være sådan lidt. Det kan da godt blive lidt svært. Tricky der. Og se, så er der noget lignende her. Sådan en, som man også kan se fjernsynet med. Ja, men nu bliver det med en helt anden. Afstand imellem tingene, kan man se. Det kan godt være, ja, at det ser anderledes ud. Ja, sådan mere den vej her, ind mod væggen og herude. Ja. Jamen, så har man jo det, og så kan man sige, hvis man nu kan finde noget her imellem, der passer, så er den klaret. Så er den klaret. Så prøver man at finde et stel. De her ting skal selvfølgelig sidde i brillestel. En lupbrille, der går man jo ikke ligefrem ud efter og siger, at jeg vil gerne have det fineste modestel, jeg kan få. Det skal være noget, der er praktisk. Ja, ja. Men ellers har vi selvfølgelig pæne stel. Og, i sådan en almindelig prisklasse. Men gør man det med at lukke det ene med øjet, der, ligesom Nelson gjorde der? Ja. Nej, man gør ikke helt, som han gjorde, for han satte den jo for det blinde øje. Ja. Men man bruger kun kikkerten på det øje, man ser bedst med. Man kan ikke lave det for begge øjne, uden at komme til at se dobbelt. Nej, man kommer til at se dobbelt. Ja, selvfølgelig. Og det er jo ikke så godt. Men hvis vi nu ikke kan klare os med det, hvad gør man så? Så videre til nogle lupper. Der findes jo lupper til at holde i hånden, og der findes elektroniske lupper, som har en kolossal stor forstørrelse. Og det har I også her. Masser af. Alt under det samme tag. Og det skulle vi måske kigge på ude. Skal vi gøre det? Det kan vi da godt. Der har vi en helt bunke. Lad os dog det. Ja.
Stefan, ja. Vi kommer ind og besøger dig, ja. For du har noget, velkommen. At vi skal se noget grove artilleri, ikke? Ja. Nu har du været inde hos Lis og set, hvor vi først prøver almindelige briller, og derefter prøver vi lupbriller. Ja. Men det er som regel sådan, når man lige har sluppet de almindelige briller, og ikke mere kan bruge almindelige briller, så kan man i mange tilfælde have stor glæde af en luplampe. Ja. Som I kan se, så findes der flere forskellige modeller af luplamper. Ja. Og de fleste mennesker, de kræver jo, at luplampen er så stor som muligt, at man har så stort et felt som overhovedet muligt. Ja. Der er det desværre sådan, at jo dårligere vi mennesker ser, og jo stærkere en lup vi skal have, jo mindre bliver lupen. Og det kan jo være svært at acceptere, men ser du dårligt, og vi skal hjælpe dig med en form for lup, så er det ikke luplamperne. Men luplamperne er et godt middel til at starte med, når man ser dårligt. Ja. Luplampen har jo den store fordel, at den bliver holdt, der er jo en arm, ja, så der skal holder. Ikke holde lupen, nej, det skal du ikke. Du kan sætte dig i din lænestol, trække lupen hen foran dig, og holde det, du skal, ned under. Prøv en gang. Skal og ind under med BT. Ja, eller krydsord, som mange jo er kede af, at de ikke længere kan. Det er så kan du se, at man kan indstille lupen, afhængig af, hvordan man sidder. Hvor sætter man nakken skal fra. Ja. Og det her er jo en dejlig lup, som næsten er 18 cm i diameter. Den sige. Har et dejligt stort synsfelt. Det er rigtigt. Kan man flytte sådan forholdsvis enkelt. Kan man, ja. Man skal jo ikke flytte på den der. Nej, for det vil jo være fjollet, for så skal du til at slippe det, du har i hånden. Ja, det er rigtigt. Man kan selvfølgelig, der er mange, der vælger at lægge det på bordet, og så sætte sig sådan, ikke? Selvfølgelig. Så det er afhængig af, hvad man synes, der er bedst for en, ikke også? Ja. Men den her har jo den store fordel. Den giver forstørrelse, og den giver lys. For prøv at se forskellen. Nu er der ingen lys på. Og nu tænder vi for lyset. Kommer teksten frem. Ja. Det gælder jo også for almindelige briller. Ja. Når man sidder og læser med sine almindelige briller, så er det meget, meget vigtigt, at man sørger for at have en god lampe. Ja. Man skal have lys på det, man læser. Man havde jo en gammel regel, der sagde, alderen fulgte de watt, man brugte i pæren. Oh. Det vil sige, hvis man var 80 år, skulle man have en 80 watts pære. Ja. Nu findes det jo ikke rigtig mere. Nu er det så nu hedder det noget andet, ja. Men man skal være opmærksom på, at lyset er meget, meget vigtigt. Og så kombineret med en forstørrelse som den her, som for øvrigt kan lave stærkere ved at sætte en ekstra lup ind under, men samtidig bliver selve lupen mindre. Det er nok det første trin, at vi vælger, når brillerne, er ekstra, når brillerne de er ekstra til mere. Nej. Det er jo pragtfuldt med sådan nogle store lupe der, men de er da lidt uhandte. Hvis man nu skal ned hos købmanden dernede, og kan man jo ikke se priserne. Det er jo rigtigt. Det er noget, vi hører tit. Nu skal du se herover. Ja. Sådan en lup som den her. Det er jo en firkantet lup, der forstørrer tre gange. Ja. Den er jo rigtig god at have med. Du kan se, at lyset kommer herfra, og man skal så lære at indstille den, og så kan man se, hvor meget fedt der er i bøfferne. Ja, problemet med den er jo, at man skal huske at slukke den. Ja. Det er en god lup, men man skal huske at slukke. Der findes jo en lup. Nu skal du bare se. Der har den egenskab. Nu vender jeg den om, så du kan se, den tænder, når du holder lupen. Når du tager den. Og når du slipper lupen, så slukker den. Det vil sige, at du har mere glæde af batterierne, end du har af så meget andet. Og så bruger den vist ikke meget strøm i forvejen. Nej, det gør den ikke. Det er jo en ledpære, der sidder i, så den holder i 100 år. Nå, i 100 år? Ja, nej, det kan jeg ikke garantere for. Men den holder længe. Det er jo tidens løsning med et håndtag, der bestemmer, hvornår der skal være lys i. Ja. Men det, som du kan se, så findes der jo mange forskellige former for også lupper. I mindre udgaver. Også i mindre udgaver, som du ser her. Ja. Og jeg vil ikke undlade at vise dig den her lampe. Det er jo en transportabel lampe. Så hvis du skal ned og spise på restauranten, og du ser dårligt, man kalder det en kuvertlampe. Nå. Så tager man lampen med, sætter den ved siden af tallerkenen, så kan du se, om det er frikadeller, eller om det er fiskefilet. Det var da ærgerligt at spise fiskefrikadeller. Ja, det er rigtigt. Jeg har stor glæde og succes med sådan noget til folk, der spiller bridge, for eksempel. Det kunne jeg tænke mig, ja. Hvor de sidder med en lampe over bordet, og medspillerne de vil ikke have, at der er for meget lys. Nej, nej, nej. Så kan man koncentrere sig med den der. Jamen, det ligger jo lige for. Og der er i alle priser, der kan man se. Ja, det er der jo. Jeg hørte jo før, da vi talte om briller inde ved siden af, at man kom hjem til folk.
det gør I ikke med alt det der. Jo, det gør vi faktisk. Gør når vi er afsted, så har vi både... Vi kan jo høre, hvad folk, hvilket problem folk har. Ja, ja. Og vi har altid en kollektion med alupper. Ja. Og afhængig af, hvad synsprøven viser, så har vi nogenlunde idé om, hvad lupstyrke vi skal bruge. Og så demonstrerer vi de lupper, vi har. Ja, ja. Så det har vi altid, og kan altid klare sådan nogle ting. Jeg skal lige vise dig noget, som er nyt for os. Det er en ny type lupbrille, ja, hvor man simpelthen har bygget lys ind i. Fordi man ved jo, det der ofte, folk ofte snyder med, det er det rigtige lys. Ja. Sådan en brille som den her, kan man montere med almindelig brilleglas. Man kan montere den med lupper, ja, som I tidligere har set. Så den er jo på sin vis fantastisk. Og også den her har jo, lyset har en lang levetid. Ja. Nu skal du bare se her. Nu sætter jeg den på næsen af dig. Ja. Og så kan du selv se, hvordan virkningen er. Og så har vi den med lyset. Åh, bevar mig med. Der får du lyset ind, og lyset følger jo dit ansigt. Det er jo frygteligt også, når man har i mange år brugt andre ting end lup i hånden, og som ikke passede og sådan noget. Og så får man fat i denne her. Ja, den er god. Det må jeg tilstå. Det er nye tider. Ja, det er sgu nye sider. Nu skal du høre her. Og nye sider. Og nye sider, ja. Så er det jo sådan, at en gang imellem, så er de håndlupper og sådan noget, vi har, de er ikke tilstrækkelige. Nej. Og der er jo nye tider på vej der. Man har i dag nogle elektroniske lupper, okay, hvor vi har nogle helt andre forstørrelsesmuligheder. Erik, kom hen og se, hvad vores nye elektroniske lupper kan gøre. Ja, det vil jeg gøre. For de elektroniske har jo nogle små snydetrik, som lupperne ellers lider under. Det er noget at gøre med omkring den afstand, man har fra øjnene til linsen, kan vi kalde den elektroniske lup her, og til emnet. Du kan se her, der står du fuldstændig frit og kan læse i den normale afstand. Og billeder kan man jo også se på den måde. Man kan se familiebilleder med den, og man kan få det i den forstørrelsesgrad, man nu måtte ønske. Men lige før, hvis man er frimærkesamler, hva'? Ja, men det har faktisk været nogle af dem, der har været mest interesseret i dem. Det kan jeg tænke mig. Det er smart, og så kan de jo tage billeder og sende til en anden af dem også. Det er også kedeligt, hvis man er svagsynet og har det som hobby, altså netop være frimærkesamler, ikke? Ja. Og så ikke kan fortsætte med det, fordi man ikke kan se det. Det er i hvert fald det. De elektroniske lupper er jo også nemme, fordi dem kan man jo tage med i byen. Ja, det kan man. Man er ikke bundet op på noget ledning. Man kan bruge dem meget mere fleksibelt. Det er sådan en elektronisk lup her, hvis du sidder til et møde eller en konference, det ligner jo næsten bare en almindelig af de her nye smartphones. Ja, ja. Alle de sidder med, og hvad de ellers sidder med, er småting og elektronisk gimmicks. Ja. Der er ikke noget, der signalerer ved det her, man deciderer svagt senere. Nej. Men det er jo ikke noget ondt i. Det synes jeg bestemt ikke. Men hvis man ser så dårligt, man skal bruge sådan en der, så har hjem. Vi faktisk noget, der er bedre til, når man sidder derhjemme. Og det hedder et læseapparat, eller et CCTV. Det har jeg hørt om. Så jeg synes, vi kan prøve at se et af de nye af dem. Du har sådan et på lager. Ja, hvis du bare kommer med mig. Jeg kommer efter dig. Så kan vi se her. Et af de smarteste, der findes i hvert fald, har vi stående her. I dag er vi jo født nærmest på computer, du kan høre. Hvis I kunne høre det, den taler dansk oven i købet. Men man har et kamera, det er det, der kommer med det her CCTV, Closed Service Television. Man har et kamera siddende heroppe. Man kan bruge det til at se langt. Man kan sågar se kameramanden, der er med i dag. Man kan også bruge det til at selvfølgelig kigge ned i papirerne. Ja. Man kan også kigge ud i haven og se, hvem der ellers kom. Nå, der er mange muligheder til. Man lægger det foran sig. Man kan bygge det ind sammen med sin almindelige computer, så man bruger det i stedet for den monitor, man havde tidligere. Så kan man veksle mellem at have forstørrelse. Man kan veksle mellem at have PC'en på skærmen. Ja. Så det bliver heller ikke en monstrum, man får derhjemme. Man kan måske også bruge et fjernsyn. Det er lige før i hvert fald. I dag henter mange jo det ned over internettet, og det kan den jo sagtens vise sig. Ja. Man får en meget stor grad af frihed, og det fylder jo ikke meget. Og i dag der kører de jo alle sammen med det her HD, altså højopløsning. Ja, ja. Lynskarpt og knivskarpt. Det er i hvert fald et af de lækreste CCTV'er. Man kan så også sige, hvis teksten den bliver lidt for dårlig. Prøv at se, hvor det. Det var autofokus, det her. Ja. Den fokuserer jo ind på min arm, så man kan forstå, hvor højt det er. Det, man kan gøre, også hvis teksten bliver for lille, det er, at man kan trykke på en knap her. De nye læseapparater her arbejder også med en
en menneskelig stemme. En menneskelig stemme. Hvis man bliver træt i øjnene eller andet, kan man simpelthen bare få sit læseapparat til at læse teksten højt. Det vil vi prøve at høre her. Mark har vi højt uddannet, autoriseret optikere til at hjælpe dig. Optikeren samarbejder med producenter og forstørrende optik, hvilket resulterer i perfekte. Det er vel lige før, den kan oversætte. Det kan den faktisk. En engelsk bog. Det kan den faktisk. Så rart sådan en fyr som den her blev lidt overrasket, da vi så. Fordi den kan tale, jeg tror, det er noget med 16 forskellige sprog. Det var meget vel. Man bliver simpelthen bare sat op til det sprog, man lægger ind under den, og så læser den højt på det sprog. På dansk for eksempel. På dansk for eksempel, hvis man er dansk, vil man gerne være læst. Men havde man købt en engelsk bog, så bliver den læst højt på engelsk. Ja. Så de kan alle narestregner, der sidder mindre computer i mange ting i dag. Så det synes vi i hvert fald er meget flot herfra, og det er i hvert fald noget af det, der glæder mig over årene, det er at følge den spændende udvikling, der har været. Det må være højdepunktet indenfor. Det synes vi er lige nu. Så det bliver spændende at se, hvad fremtiden så ovenikøbet kan byde på. Nu bliver det næste selvfølgelig, hvis det bliver råere endnu, så man ikke kan se, at man så næsten er blevet blind. Ja. Og så kan man jo også bruge den. Det kan man. Den kan jo læse højt. Det kan den jo i hvert fald, ikke? Ja. Så det er jo noget, der er nogle muligheder i hvert fald. Det må jeg sige. Se, det var jo den, jeg manglede, da jeg kom her. Men nu kan jeg jo se at komme herfra i hvert fald. Og du skal fortælle os lidt. Nu de mennesker, der sidder og tænker, det må jeg altså ud og snuse nærmere til. Hvad gør de? De skal i hvert fald også være velkomne. Ja. Og vi er flyttet ind et sted, hvor vi med vilje har sigtet på, at det skal være nemt at komme til for mange. Så der er i hvert fald to buslinjer lige til døren. 25-50 meter er der god. Tættere på er det selvfølgelig, hvis man kan finde og læse sin kraks, og stadigvæk kan køre bil, eller få nogen til at køre sig, så kan man parkere på vores privatparkeringer, og dem er der lige uden for døren, og så er der 10 meter ind til synsprøverummet. Men ellers kommer du ud til folk i stedet for, ved jeg. Det gør vi i hvert fald. Vi har to biler på gaden hver dag, som kører hjem til folk og besøger dem, der ikke kan komme hertil, eller det er for langt, eller andre ting, der gør det gerne vil have det, at vi kommer hjem til dem. Ved du hvad, Martin? Vi siger tak for denne gang. Vi kigger ud til dig en anden god gang, for der sker jo stadig noget nyt her, kan man se. Det er fantastisk, den oplæser, den har rystet mig næsten. Men Erik, du kan jo se alle de her ting også på vores hjemmeside. Ja. På lys og lup er alle de nyhederne og en masse gode informationer. Og der står også vores åbningstid, som er på alle hverdagene fra 8 til 16. Og ellers så finder vi bare en aftale, hvis det skal uden for det. Det blev de sidste ord i denne sag her, og vi glæder os til at kigge ud en anden god gang. Og så vil vi lige sige tak for, at I har overværet vores program. Og vi kommer jo igen næste søndag, og det er jo klokken 7:30. Tak skal I have. Tak for nu.